Velkommen i mit Fitbix. Dag du, jeg skal have noget at spise. Hvad du har at spise? Jeg har shawarma, pizza, cheeseburger. Kan jeg få kebab? Du kan få kebab. Mener du det? Kan jeg virkelig få kebab? Du kan få kebab, du kan få kebab. Kan jeg få kebab? Kan jeg få kebab? Du kan få kebab, du kan få kebab. Kan jeg få kebab? Kan jeg få kebab? Du kan få kebab, du kan få kebab. Jeg kommer ind i din butik og spørger, om jeg kan få mig lidt kebab. Du kan få kebab, du kan få kebab. Jeg kommer ind i din butik og spørger, om jeg kan få mig lidt kebab. Du kan få kebab, du kan få falafel. Jeg svarer, at selvfølgelig kan du komme her og få dig lidt Kan kebab. jeg få kebab? Kan jeg få kebab? Jeg svarer, at selvfølgelig kan du komme her og få dig lidt Kan kebab. jeg få kebab? Du kan få kebab. Fedt, men er der ellers andre ting, som jeg kan købe her i din butik? Tik, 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 tik. Er der ellers andre ting, som jeg kan købe her i din butik? Tik, tak, tak, tik, selv tak. skal du have. Dog, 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 dog. Det med ketchup, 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 ketchup. Hotdog med ketchup. Pizza, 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 pizza. Lækker, lækker, lækker. Kæft, hvor er jeg træt af den sang. Kebab, du kan få kebab. Du kan få kebab, du kan få kebab. Du kan få kebab, du kan få kebab. Du kan få kebab, du kan få falafel. Hotdog, ketchup, hotdog, ketchup, ketchup, ketchup. Du kan få en hotdog, ketchup, hotdog, ketchup. Pizza, pizza, pizza. Hvad med pizza? Kan jeg få kebab? Du kan få kebab, ja du kan. Du kan få kebab, ja du kan. Du kan få kebab, du kan få kebab, ja du kan så. Du kan få kebab, ja du kan. Du kan få kebab, du kan få kebab, ja du kan. Ved du hvad, det er lige meget, jeg er alligevel ikke sulten, du. First Blood.